Har du også problemer med motorikken? Kan du ikke stå på hænder? Falder du tit? Har du svært ved at sparke til en bold? Eller kaste en bold? Gribe en bold? Kan du ikke skrive pænt? Og har du egentlig bare svært med det, de andre kan? Bare rolig. Med mit nye træningsprogram kan jeg vise dig, hvordan du kan blive den bedste til alting. Jeg vil vise dig, hvordan du kan stimulere de tre primære sanser ved blandt andet at sidde i en hængekøje, tumle og mosle med andre mennesker, snurre rundt på stedet, og blive masseret. Alt det og meget mere vil du lære i mit nye træningsprogram. Du vil meget hurtigt opleve, at de ting, du havde svært ved før, vil blive barnemad, fordi du har trænet det grundmotoriske og stimuleret de tre sanser. Og det bedste af det hele er, at den vil være til salg for kun $600. Du skal bare ringe til 30 49 87 og bestil i dag.